Hvis man ønsker at udskifte eller at tilføje et billede til sin underviserprofil, så tager det ikke mange sekunder. Man starter med at logge ind. Det kan man enten gøre med sine login-oplysninger eller med login via e-mail. Når man er herinde i sit kontrolpanel, så scroller man ned til undervisersektionen og klikker på Rediger profil. Herinde der har vi de forskellige faner med alle de indstillinger, man kan lave på sin profil, og der vælger vi fanen profilbillede. Her der har vi muligheden for at indstille et profilbillede, som er det, der ligesom bliver vist som det primære, altså både ude i oversigter og på ens profil selvfølgelig. Og så har vi også mulighed for at indstille et coverbillede, som er med til at skabe et layout inde på ens profil og lidt en stemning. I det her tilfælde der er det profilbilledet, så i den boks nedenunder det, der klikker vi vælg fil. Nu skal vi så vælge en JPG-fil fra ens computer. Jeg har egentlig ikke sådan brug for at udskifte mit, så jeg vælger bare det samme, som jeg allerede havde i forvejen. Så klikker jeg upload billede. På næste skærmbillede der får vi mulighed for at beskære billedet. Og der kan man trække i hjørnerne her, hvis man vil gøre boksen større eller mindre, og man kan flytte rundt ved at holde musen inde på selve beskæringsboksen. Når man ligesom har fundet det udsnit, man synes passer, så klikker man beskær billedet, og så er det gemt og live på ens profil.